干嘛你用干嘛你用干嘛你用Karen Laursen, som gift med kommunens borgmester, så er der jo nogen, der vil betegne dig som kommunens første dame. Føler du dig sådan? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Altså, jeg føler mig, ligesom jeg altid har gjort, som Karen og den jeg er, og som gift med Peter. Så føler jeg selvfølgelig for mig en masse fordele med ved at være borgmesterfrue. Det må du fortælle lidt om. Jamen, der er jo rigtig, rigtig mange gode oplevelser for mig. Jeg får jo lov til at komme med, når det skal være sjovt og festligt og hyggeligt. Og så tager Peter jo alt det hårde arbejde. Så det nyder jeg da rigtig godt af også. Hvad er det, der du kan være med til? Kan du nævne nogle eksempler? Jamen, den sidste store ting, vi jo har haft, det har jo været nytårskuren. 1. januar, hvor at rigtig mange gæster fra hele kommunen er inviteret ind og høre Peter tale om efterfølgende socialt samvær og netværk. Så det synes jeg jo er en fantastisk ting. Der er jo også vild med dans, og der er jo, vi har jo også haft mulighed for at hilse på kongehuset. Så der er rigtig mange. Du var med på Indelave ved den gang? Ja, det var jeg. Det var jeg. Ja. Det var en rigtig, rigtig stor oplevelse. Du har jo selv et arbejde. Du kan ikke bare gå og pusle om Peter herhjemme og være hans bagland og ordne det hele. Nej. Hvad er det, du laver? Jamen, jeg er investeringschef i Nordea og leder den afdeling, der yder investeringsrådgivning til velhavende og erhvervskunder i Nordea. Og jeg arbejder i Kolding, og vi dækker det område, der starter ved Vejle, tværs over til Varde og hele Syd- og Sønderjylland. Så jeg kommer rigtig rundt i det sydlige Jylland. Vil det sige, at du kommer rundt til kunderne? Ja, det gør jeg også, men min primære opgave er at være leder for investeringsrådgivere, bankrådgivere og formuerådgivere. Men jeg kommer selvfølgelig også ud og besøger Nordeas filialer i Syd- og Sønderjylland, og jeg har heldigvis også en masse møder med nogle af vores rigtig gode kunder. Så. Men du kører så altså i bil til og fra arbejde? Ja, ja. Og kender E45? Ja, særdeles godt. Giver du Peter nogle tilbagemeldinger om situationen derude? Gerne og ofte, ja. Men han siger, det er væksten. Han er selvfølgelig enig i, at vi skal have et spor mere ud på E45. Og så skal vi jo huske på alle sammen, at de der problemer, de opstår, fordi vi har et område i rigtig god vækst. Taler Peter om sit arbejde herhjemme? Læser han af? Ja, altså vi taler da om, hvad der er sket i dagens løb, når vi mødes der i løbet af aftenen. Så hører jeg selvfølgelig også om, lige så vel som han hører om, hvordan min arbejdsdag er gået. Ja. Så, nu kunne du rapportere om E45. Giver ja. Ham jo så nogle stalfiduser? Nej, altså jo, men han er da modtagelig over for god input, det er da ikke det. Men vores verdener i forhold til det, vi beskæftiger os med, ligger jo langt fra hinanden, kan man sige. Jo, men han laver noget af det byråd, som kan påvirke din dagligdag. Jo. Det er ikke så mange år siden, han var med til at lave en ny ordning for affalds, der betyder meget i husstanden. Ja, ja. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg tror da, jeg havde det ligesom de fleste andre, og det tror jeg da generelt, vi har, når der kommer nogle forandringer, så skal man jo lige se det an. Men altså, jeg vil sige, at det er jo faktisk sådan i dag, når man kommer uden for kommunen, hvor de ikke sorterer affald, så bliver man jo sådan lidt, det skal de da vist se at komme i gang med, for man kan jo næsten ikke nænde at blande tingene sammen efterhånden. Jeg synes, det fungerer utrolig godt. Vi er rigtig, rigtig glade for det, når man lige har vendet sig til det. Der kan jo blive gravet op her på vejen om før i tid, ja. Og godt ind på grunden. Ja. Der er jo tilslutningspligt til fjernvarme, ikke sandt? Ja, det er rigtigt. Hvordan har du det så med det? Altså nu hører fjernvarme jo så ind under et af de områder her i husstanden, som Peter egentlig vil tage sig af, altså omkring vores fyr og gas og i almindelighed. Men jeg synes faktisk, det er en rigtig god idé, og jeg har det sådan, at det er et gammelt fyr, vi har det. Det skal skiftes ud under alle omstændigheder. Så vi er med fra starten. Ja,
Jeg forstår, at Peter har nogle bestemte områder. Ja. Er det mere end det der med fyr og sådan noget? Altså, der er ikke mange områder tilbage, det vil jeg godt afsløre. Men det med bilerne, det står han for, og så står han også for, ja, altså med fyr og vand og el og sådan nogle ting der. Sådan, ikke helst ikke noget, der sådan er nogle driftsopgaver, der skal gøres det samme gang på gang. Det vil han gerne udlicitere til andre. Men ellers, så sørger jeg for det meste. Og græsplænen, det er også hans resortområde. Ja. Men haven ellers? Nej, altså, det tager jeg mig af. Ja. Det gode ved det er jo så, at når det er mig, der har ansvar, så får jeg også lov til at bestemme, hvordan det skal være. Ja, er det så anstrengende for dig at være ægtefælle med borgmesteren? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes, at det er en fornøjelse. Der er selvfølgelig nogle tider, hvor at Peter han arbejder rigtig meget, for eksempel op til kommunalvalget her i efteråret. Der ville jeg da lyve, hvis ikke jeg sagde, at jeg også glædede mig til, at det var slut, og at resultatet blev så flot, som det blev. Det var jeg også rigtig stolt over. Men ellers så synes jeg jo, at det fungerer rigtig godt. Fantastisk fornøjelse. Vi mangler lige et valgsted derude. Stensballe. Og altså prøv lige at høre, vi er pt. Ser ud til at være 3,5% op. Altså jeg er for pokker, mand. Det er ikke dig, der opfordrer ham til at holde op i nær fremtid? Nej, bestemt ikke. Altså, han har en utrolig høj arbejdskapacitet, og han har det godt at trives med, at den bliver udnyttet. Så det passer alle parter fint. Og du fortsætter med din karriere der, hvor du er? Ja, det gør jeg. Jeg er rigtig glad for mit arbejde, og det ligger jo uden for kommunen. Og fordelen ved det er jo selvfølgelig, at de ser mig jo som den, jeg er og har kendt mig i flere år, så der er ikke nogen, der kommenterer på avisoverskrifter eller andet, der hvor jeg færdes.